Action. Goddag og velkommen. Jeg skulle nok lige have ventet lidt. Jeg slog lige sådan en lille bøvs. Den er 26 grader, og temperaturen er faldet 3 grader. Den er også 208. Jeg har ligget her og guffet chips. Det var sådan en mening, jeg skulle gemme det. Det var det så nok, ikke? Jo, det var mega skønt. Nu har jeg spist den der pose Snackster, halløj. Og der er en lille smule popcorn tilbage. Der går der ikke meget, jeg har. Der er ikke meget popcorn, jeg har gemt. Men lad os spise det hele. Men jeg har så ikke købt noget slik. Så det var det hele. Jeg var i Netto, der jeg købte for 32 kroner. Yes, jeg købte lidt kartoffer. Så vi laver ikke med distapølse, ikke i aften. Tænk mig at gemme de her boller og karret. Altså først fredag morgen, der kommer penge. Så hvis der er nogle kartofler, det kan jeg jo skralde i morgen, og så gemme det til 2 dage. Og har simpelthen 2 brune saucer. Brun sauce. Og jeg skal få et glas cola. Lad os gemme den der appelsinvand til i morgen. Ej, jeg drikker en af gangen. Det kan godt være lidt koldt med appelsinvand. Men det er mit YouTube-penge, de er jo så brugt nu. Så jeg fik sat 1000 kroner ind på min kassekredit, og jeg fik købt for 106 kroner. Går over, så jeg købte for 32 kroner i dag, så det er ikke sådan meget, jeg har fået ud af penge. Men nu er det jo lørdag aften morgen, er det søndag, og fredag morgen kommer min pension, så jeg er sådan set kommet igennem måneden snart. Og skolebøger. Men nu er jeg gået i gang med H. Jeg skal ikke smide det lidt elastik ud her. Nå, så vil jeg lige fiske op senere. Jeg vil smide den god elastik ud. Eller det er lige meget. Der er en mere her. Yes, der er ikke så meget popcorn her. Jeg pøser ikke at lægge mig så meget til ret. Kan jeg godt sidde og spise det her. Det var super, super, super flot vejr. Man skulle selvfølgelig sidde på en café her og lige cola. Men jeg burde selvfølgelig sidde på en café et eller andet sted. Og spise en lækker burger og muligt. Der er ikke nogen, der siger, at man behøver at drikke. Der er masser af drikke og alkohol. Man kan jo bare spise eller en lækker caféburger og så cola. Kop kaffe. Ja. Ja. Men der bliver vist rimelig varmt de næste par dage, op til 30 grader lokalt. Så det er lige noget for varmt til mig, men jeg har jo været badet i mange blive barberet. Skål, skal vi ikke lave lidt kortere video? Min video er simpelthen for lang. Det var sjovere end den gamle dag. Jeg bare lavede sådan nogle videoer på 2, 3, 4 minutter. Og bare lavede en anden fjollet, hvor jeg sagde, at det var noget svært. Så yes, kom.